Og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raymond og Troy på Kanal 6000. Det skal fortsat handle om matchning og møder i natten. Nogle gange kan det godt være lidt svært at se, hvad den anden har at byde på. Det gælder inden for rigtig meget foreningsarbejde, at vi lever i en tid nu, hvor det er godt og praktisk at lige spørge ind til, hvad mangler der over hos den anden. Måske kan man lave nogle ting sammen, der fungerer på en helt ny måde. Men man kan ikke så godt gøre det, hvis man antager, at den anden ikke har noget at byde på, eller antager, at alting er som før. Og det kan man nemt komme til, fordi vi har en tendens til, at vi husker verden, som den var engang. Og når vi så laver nye kulturprojekter, så laver vi hjemmesider, hvor vi beskriver nogle planer, sådan som vi kan huske dem. Vi har jo aldrig prøvet at være i den her tid før. Det vil sige, at man nede på Kolding Egnsteater, også i Nikolaj Biografer og andre steder, er nødt til at beskrive tingene sådan, som man ønsker dem. Man kan jo ikke vide, hvad der sker i fremtiden. Det betyder, at vi skal tænke frivilligt arbejde og deltagelse på en ny måde, hvor vi spørger ind til, hvad der er, der mangler på det givne sted. Hvor vi spørger ind til, hvad har du tænkt dig, kammerat? Og hvad tror du, der mangler inde bagved? Vi står i en situation, hvor en almindelig bagerforretning pludselig kan stå og mangle mel. Fordi den leverandør, der kommer med det mel, er i et andet puslespil, der så også er udfordret. Det er vi ikke vant til. Vi er vant til, at der kan mangle noget i en bagerforretning, men sgu ikke mel. På den måde mangler der nogle nye ting i vores verden nu, og vi skal til at være opmærksom på, hvordan vi kan hjælpe hinanden. Det kræver også lidt mod at være åben omkring, hvad det er, der mangler. Her hos os mangler vi sådan og sådan. Hvad har I at byde på? Måske kunne vi bytte. Vi kunne lave en byttehandel. De forskellige kulturhuse rundt omkring i byen, de er genåbnet. Nogle bygger om. Nogle laver nyt logo. Det gør man blandt andet nede på Nikolaj, hvor at det nye logo er sådan blevet taget i brug. Det er sådan en symbolsk forandring. Et anslag, der skal til, fordi man ved godt, at man befinder sig i en ny tid. Og så er det jo en spændende udfordring, det der med at prøve at finde ud af, hvor er gaverne henne i den nye tid. Det her med udfordringer og gaver, det går vi lidt op i her på kanalen, fordi vi er vant til under indspilning af tv og også indspilning under nogle af vores filmprojekter, at en indspilning, altså en optagelse ved tv og film, den kan indeholde nogle gaver og nogle udfordringer. Altså noget bliver en uventet udfordring i tv og filmarbejdet, noget bliver en uventet gave. En skuespiller, der kommer med et eller andet ekstraordinært. En optagelse, der lykkes på en særlig måde og sådan noget. Altså så i de der komplekse kreative processer, også rundt omkring i kulturhusene, der er der udfordringer og der er gaver. Gaverne, dem skal vi tage godt imod, og vi skal passe godt på alle de gaver, vi overhovedet kan finde omkring os. Hvis nogen tilbyder sig med en særlig hjælp eller har en skæg idé, så er der en tendens til i øjeblikket, og så er vi mere åbne over for sådan måske at tage den ind. Vi ved alle sammen, at det er en ny tid. Vi ved, at vi kan ikke tage noget for givet. Det svarer til at åbne en køkkenskuffe og finde ud af, at alle gaflerne mangler. Hvad gør vi så? Vi må bruge redskaberne på nogle nye måder. Der kan være noget, der er forsinket. Der kan være noget, der skal laves om. Og rundt omkring i byen er man ved at gøre sig klar til den nye forandring på alle mulige forskellige måder. Nede i Nikolaj Kultur, det er sådan en række kulturhuse, der ligger omkring en stor gård nede i Midtbyen. Jamen, der betyder kulturnatten jo rigtig meget. Man kan bruge gården til alt muligt forskelligt. Sådan i det daglige, der er gården sådan et aktivitetssted. Der har været nogle grønne haveprojekter der. Der har også været nogle projekter omkring reuse og genbrug og sådan noget. Så det er sådan en alt mulig gård, man kan bruge til rigtig mange forskellige ting. Nikolaj Biograf, som også er en del af Nikolaj-komplekset, ligger dernede. Og der er det sådan, at til kulturnatten, der viser man traditionelt film udendørs nede i gården, også den her gang. Og her senere i programmet, der vil Mette Dalby lige give en lille introduktion af Nikolaj. Hvor er Nikolaj henne nu? Hvorfor er der blevet skiftet logo? Hvordan forbereder man sig på en ny tid nede i Nikolaj-komplekset i Kolding Midtby. Først skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen, og vi har også udvidet vores udstilling, altså den udstilling, hvor at skuespillerne lægger stemme til filmen, nede under Kolding Bibliotek. Det har vi gjort op til Kulturnatten, udvidet med lidt ekstra dernede i bryggeriet. Og det gør vi, fordi hele den miniatyrseance og produktion, jamen, den er indløb til vores juleshow,
som vi begynder at forberede nu her. Og det vil sige, at vi bruger nogle af de erfaringer, vi har fra stemmeindspilninger, og også nogle af stemmeindspilningerne i det juleshow, der kommer nu her. Derfor udstiller vi på biblioteket det arbejde, og der hvor vi er nået til nu. Og her kan du møde skuespillerne her fra Kanal 6000, der lægger stemmer til dukkerne. Og du kan også lægge mærke til en anden ting, og det er, at skuespillerne ligner dukkerne en lille smule. Det kommer alt sammen fra pandemien, og det er alt sammen avatar-løsninger fra en tid, hvor vi ikke vidste, hvor længe man som skuespiller skulle blive ved med at være avatar. Det kunne godt være, at det trak ud. Hvis nu pandemien gjorde, at vi skulle sidde indenfor isoleret i mange, mange år, jamen, så kunne man måske have en dukke, der repræsenterede en, og så kunne nogle andre lave et dukkespil. Det gjorde vi i 2020, og det har vi nogle eksempler på. Det kom der også en masse nye erfaringer ud af, altså apropos det her med at finde gaverne i svære situationer, og vi har noget erfaring nu, vi kan bruge sådan i det videre arbejde. Nu kommer efteråret, vi begynder at forberede juleshow, og vi har nogle erfaringer fra arbejdet i 2020 og starten af 2021 fra dukker- og miniatyrværkstedet. Det kan godt bruges på nogle nye skægge måder, og vi glæder os til at præsentere dig over for vores juleshow og juleplan her i næste uge. Vi skal videre om et øjeblik med flere indslag nede fra Nikolaj Gård og Nikolaj Biograf, som vi kommer til lidt senere over ved Mette Balsby. Det kommer alt sammen her om et øjeblik. Først skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. De kommer her. Det her med at være en kulturentreprenør, det har jo i hjertet ikke ændret sig så voldsomt meget under pandemien. Altså forholdene omkring os er nye, men det her med, at man synes, at det er skægt at lave noget sammen med nogle andre, at man måske er en type, der er god til at bygge noget og starte noget op, altså konstruere en bund til en festival, alt det praktiske omkring sådan noget, skrive et manuskript, der starter et helt teaterstykke eller sådan noget. Jamen, der ligger noget hjerte bag, der er noget initiativ bag, og det kan være en social rolle, man har haft i mange, mange år. Og det er sådan, det den gnist og det initiativ, der ligger bag det, den er ikke nødvendigvis påvirket af pandemien. Men det er der en masse praktiske ting, der er. Man kan også opsøge forskellige kulturhuse, hvor at man kan komme i træning som ny kulturentreprenør. Så hvis man sådan er typen, der godt kan lide at starte noget op, typen, der er god til at tage andre med på fisketur, eller bygge et eller andet, lave noget lokalt sammen med andre, jamen, så kan man komme ned i Nikolaj-komplekset og starte nogle projekter op dernede, og sådan få vejledning i den der sådan tidlige fase af det her konstruktionsarbejde. Altså det vil sige, at man kan få vejledning til, hvordan skal man organisere det praktisk. Man kan få vejledning til, hvordan man kan søge midler. Der er noget kvikpulje og sådan noget, man kan søge. Der kan man godt få lidt penge. Det er jo ikke en milliard, man kan få, men man kan godt få lidt til sådan lidt materialer og sådan noget, så man kan starte sit projekt godt op sammen med andre. Det kan godt gøre en forskel, at man lige får lille tilskud til nogle materialer. Så er der selvfølgelig nogle krav til de projekter, der kommer ind nede i Nikolaj, og det er, at det sådan er noget offentligt. Det skal have en eller anden positiv samfundsvirkning. Der skal være noget socialt inddragende i det måske.
og sådan noget forskelligt, der sådan kan være værdifuldt for andre, så må man gerne få lidt af fælleskassen til at realisere det. Sådan har reglerne været i mange, mange år, og det er de fortsat. Værkstedet er åben igen nede i Nikolaj. Her kommer Mette Dalby og Tommy Skovbo og fortæller lidt om Nikolaj med nyt logo. Her i Nikolaj, der har vi faktisk en fantastisk nyhed. Det er nemlig, at vi har fået ny visuel identitet, og vi har også fået en ny hjemmeside. Og I kan faktisk lige se nogle eksempler på det her, og det er vi jo simpelthen så glade for. Det er Walk Agency, som har vundet mange priser, der har været med indover, fordi det der med det æstetiske udtryk og designet er jo rigtig vigtigt for os. Så vi glæder os jo afsindigt meget til, at der begynder at komme skub i tingene igen. Det har selvfølgelig været svært, og det er super fedt nu, at vi kan igen åbne op. Så på et normalt år har vi 135.000 mennesker igennem Nikolaj, så det har været rigtig hårdt, det her corona, og det har kriblet i os for at lave noget kultur. Så nu begynder der at komme gang i det. Det er skønt, og Kulturnatten er jo sådan en lille starter på det, kan man sige. Jeg er jo Tommy Skovbo og sidder som projektleder nede i bygning 5, som er hernede bag ved os nu, hvor jeg hjælper forskellige folk, kulturskabere og kulturmaker og så videre, og stiller værksteder til rådighed for det, og rådgivning til rådighed og så videre. Så alle unge mennesker er jo velkommen til at komme og bruge bygningen. Traditionelt har vi jo altid den her børnekoncert, som jo typisk tiltrækker et par tusind mennesker, ikke også? Rigtig mange børn med deres forældre. Det er et kendt navn fra Ramazan og nogle dygtige musikere samtidig. Og så plejer vi jo at have borgmesteren til at åbne, og det er sådan en stor fornøjelse at høre borgmesteren holde tale for de små poder. Så det er det, vi plejer at gøre. Og det håber vi selvfølgelig også, at når vi ikke skal kunne stave til corona længere, det er det, vi kommer til at fortsætte med. Så er der altid noget efterfølgende. Enten kan det være nogle unge fra bygning 5, som Tommy har hjulpet i gang, som får lov at bruge gården til at lave nogle fede koncerter. Det er jo et skønt koncertrum, også lige midt i centrum af byen. Men der kan også være biografen, som laver udebio, og i det hele taget er vi meget åbne over for, at der sker ting og sager hernede. Alle er velkomne til at komme og lave arrangementer, og vi har alt det fede her til rådighed og kan hjælpe med andre ting også. Men man kan selv komme ned og skabe, hvad man vil. Den her gård er til fri brug på den måde, og man kan komme med sin nye events og nye forslag til ting, der skal foregå. Så vi vil gerne støtte op omkring det hele. Nu er vi jo endelig ved at komme ordentligt i gang i bygningen. Vi har jo også haft lidt opstart, hvor folk skal finde ud af, at vi er åbne igen og så videre. Men alle vores værksteder er åbne nu. Altså, så nu er der mulighed for at komme ind og lave fotoer, der er kreative hænder og syværksted, og vi har atelier, og vi har nu et makerspace også, som man kan få kørekort til at komme og bruge. Så altså, vi er åbne igen, og I skal bare komme ned og være med. Vi vil meget gerne se jer. Og der er en skøn café. Det skal vi det måske også lige huske at sige, hvor man er velkommen til at komme op, ja. Og der er faktisk også er kaffe på kanden. Ja. Så det er jo altid godt for en snak. Lige præcis, lige præcis. Der findes alle mulige former for kulturentreprenørskab i dit nærområde, og sådan i den del af landet, hvor du befinder dig. Hvis du kan se det her program, så bor du i Syd- eller Sønderjylland. Hvis du har en rive med noget stoltråd på, eller en si, eller sådan noget, og befinder dig over ved Middelfart, så kan det også godt være, at du kan se med her på sidelinjen. Vi sender sådan i det sydjyske, sønderjyske område, og der foregår en masse forskellige projekter rundt omkring. Nogle af de mest interessante, det er jo dem, der sådan, kommer sådan helt nede fra græsrødderne. Og du kender jo Therese i rollen som Tessa fra de her forskellige dukkespil. Og Therese, hun er jo musiker, så når hun ikke lægger stemme til Tessa, så laver hun lige noget musik og nogle spændende musikvideoer, der bliver bygget op som sådan nogle filmprojekter, hvor at der selvfølgelig er nogle levende billeder, og så er der en sangstemme med det hele, og Thereses video udkommer her den 17. Og vi er spændte på, hvordan den ser ud, fordi selvom hun er en del af holdet, så er den jo også sådan hemmelig over for os. Man kan ikke se den, så skal man afsløre det, når den har release-dato her den 17. september. Og du kan måske huske, at Therese har taget os med noget af forberedelsesarbejdet op til den her musikvideo, og det skal vi se noget af nu. Det er sådan sket på egen hånd med Thereses nærmeste, og hun har lavet nogle musikvideoer før, og de er sådan ret spæssige. Det er jo blandt andet sådan noget, Nikolaj Biograf støtter op om nede i
Nikolaj-komplekset. Så Nikolaj Biograf har samarbejdet med Cinemateket nu og viser en masse store kunstproduktioner. Men Nikolaj Biograf er også et sted, hvor at du kan komme og foreslå en visning med en kortfilm eller noget andet, der sådan kan trække lidt publikum og har en eller anden kulturel værdi. Og samarbejdet med Nikolaj Biograf her på Kanal 6000, det går langt tilbage, fordi vi traditionelt har vist nogle af vores skøre science fiction julekalendere nede ved Mette Balsby nede i Nikolaj Biograf. Og det betyder, at du kan praktisere en arbejdsgang, hvor du vender dig til det der med en visning på et meget, meget stort anlæg og en meget, meget præcis og flot projekter, de har dernede. Altså til digitale ting, hvis det er det, du arbejder indenfor. Skulle du producere noget på 35 mm, nu sker det ikke så tit mere, så kan biografen vise 35 mm. Det er en rigtig EU-godkendt art cinema, og man er så forpligtet til at vise nogle kunsttitler og sådan noget. Der er mange spændende ting dernede. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. Nu skal vi først lige se Teresa i en af de her forberedelsesvideoer op til musikvideoen Fake Light. Kom her. Hej smukke mennesker, og velkommen tilbage. I dag der skal vi snakke lidt om moodboards, fordi jeg har jo lavet moodboard til min musikvideo. Og det er et rigtig godt redskab. Moodboard, det er et billede, man laver, som ofte består af mange forskellige billeder, som man har lagt ind. Og jeg har lavet to til den her, fordi jeg føler, at der er to forskellige scener, eller to forskellige i hvert fald farvepaletter, og sådan, som jeg arbejder med i den her musikvideo. Og den første, jeg har lavet, det er den her. Der har jeg arbejdet meget med rød-orange. Man finder alt muligt ny inspiration, også når man går igennem sider og kigger på billeder. Og så kan man også bruge det til at dele sin vision, dele de idéer, man har med andre. For eksempel, så har jeg jo fået en videograf på, og jeg vil jo gerne sørge for, at den her videografen forstår, hvad er det egentlig, der foregår inde i mit hoved? Hvad er det, jeg prøver at forklare med mine ord, som jeg synes kunne være mega fedt i den her musikvideo? Men det kan være rigtig svært at sige tingene med ord. Og der kan det hjælpe at have noget visuelt, der ligesom understøtter det. Ah, okay, det er sådan en stil, hun har, og det er sådan, hun tænker, at farverne, eller det er sådan, hun tænker, det kunne være lidt vildt, men ikke for uhyggeligt, eller det kan være svært helt at forstå det, hvis man bare skal sætte nogle ord på, og man ikke er vant til at bruge professionelle termer eller den stil. Så jeg har de her to forskellige, den ene, den er jo mere de her varme farver, og så har jeg det andet her, som er det her neon-univers, som ligesom er et supplement til at blive klippet ind midt i det hele. Så siden sidst har jeg også fået kigget lidt på røg. Vi skal nemlig have bestilt noget røg. Som udgangspunkt har jeg tænkt mig at bruge en røgmaskine fra Dystopia. Og det er smart, fordi den kan producere en hel masse hvid røg. Men jeg kunne også godt tænke mig at lege lidt, så jeg bestiller noget farvet røg, og man kan få røg i helt vildt mange forskellige farver. Og det er mega smart, og det er mega lækkert at se på. Så det kan jeg klart anbefale. Og det er sådan ofte sådan en størrelses fyrværkeri, det hedder helårsfyrværkeri, så du må godt bruge det alle andre tider på året. Og så trækker du simpelthen lige, og så kommer der, du ved, lidt gnist ud, som man plejer for alt muligt andet fyrker, og så kommer der røg, og du stiller den bare, eller du kan faktisk også godt holde den i hånden, hvis du er voksen og ansvarlig. Og så kommer der røg ud, og det kan man bruge til video og fotoshoots, og det ser mega fedt ud. Og så har jeg kigget lidt på smykker. Og her er de smykker, som jeg allerede har liggende i mine gemmer. Den her, den bruger jeg faktisk jævnligt. Jeg synes, den er rigtig flot. Og ja, det er fedt, når man kan finde sådan noget fra kostymet, som man også kan bruge til hverdag eller til fest. Og jeg synes også lige præcis, at de her, de er fede. Særligt den der, og den der, og rigtig meget den her i forhold til det her stammefolk. Altså, der synes jeg virkelig også, den er fed. Og det her, det tror jeg, det er ben, men ellers er det meste lavet af træ. Den er også meget sød. Så er der en, der er lavet af glas. Så har jeg den her, som er rav, som jeg har købt på genbrug. Og den havde jeg egentlig tænkt, jeg skulle bruge til noget vikingekostyme. Det, der er rigtig spændende, det er, at jeg har hørt, at rav er sådan selvlysende med UV-lys. Det er faktisk sådan, at der er nogle mennesker, der finder rav på stranden, det vil have sådan en lommelygte med UV-lys.
Og det er jo så ret spændende, når vi skal bruge UV i musikvideoen. Om den kommer til at lyse meget op eller lidt, eller hvordan det lige bliver. Så er der mere glas og sten. Og den der, den er også fra indianerkostyme. Det kunne være at bruge den på en eller anden måde. Sætte den på noget tøj. Og så har jeg nogle kæder og ringe og sådan noget. Og jeg tænkte bare, det ville jeg jo hænge på tøjet. Det kunne altså også blive rigtig fedt. Det var alt, hvad jeg lige havde den her gang. Og hvad jeg nåede siden sidst. Så tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang. Nede i Nikolaj Biograf, i Nikolaj-komplekset hernede i Kolding Midtby, der kan du opleve forskellige kunstfilm og kunstfilmsproduktioner. Og de kan jo være i alle mulige størrelser. Så nogle gange så bliver der jo lavet nogle produktioner her i Syd- og Sønderjylland, som går hen og bliver meget berømte, meget kendte. Og så kommer de lokale skuespillere selvfølgelig på besøg i biografen. Det kan også være, at det er større produktioner, hvor at der kommer skuespillere fra udlandet osv. og er med til premiere og åbninger. Kunstbiografer samarbejder om at løfte de her kunstfilm, og nogle gange så sker der det, at de her kunstfilm faktisk går hen og bliver til film, der har sådan en større bredde over for et større publikum. Og altså, hvor man ikke laver om i filmen, men hvor at publikums opfattelse af filmen simpelthen ændrer sig ved, at man får den vist i nogle kunstbiografer, at man får skrevet nogle anmeldelser, der måske sådan stikker lidt dybere, end man bare siger, at her er en kunstfilm fra Frankrig, men at man faktisk beskriver indholdet, og at der opstår en trend, eller måske ligefrem en kult omkring filmen. Så kan det være, at filmen får en forlænget levetid via de store sådan, kommercielle biografer. Og det er Mette Balsby nede på Nikolaj Film faktisk med til nogle gange at sådan løfte det der den vej ud af taget, altså ud til de kommercielle biografer. Men ellers så er forpligtelsen jo i Nikolaj Biograf at vise de her forskellige kunstfilm, inklusiv noget 35 mm, når det er nødvendigt at lade sig give sig. Der er nogle visninger med nogle forskellige produktioner dernede, altså store som små produktioner. Og det vil Mette Balsby fortælle noget mere om her. Vi er jo simpelthen så heldige, at vi er anerkendt af det danske filminstitut, som ligger i København, at vi er en det, der hedder en kunstbiograf, også en art cinema, som det hedder på europæisk plan. Og det betyder, at 2/3 af alle de titler, vi viser hernede, det skal være kunsttitler. Det betyder altså, at det er ikke alt det, vi kender fra Hollywood af. Der findes også gode, anerkendte amerikanske film, som får mange stjerner, som er inde i det uafhængige, som ikke er afhængige af Hollywood og den økonomi, der foregår derovre. Men resten, altså alle de europæiske film, det skal der også være nogen til at vise. Der skal også være nogen til at vise noget fra Asien af. Der skal også være nogen til at vise de her helt fantastiske animationer, der kommer fra Japan af, som vi har et ret stort publikum til, især blandt voksne faktisk, og ikke så meget blandt børn. Og det er vi her for. Og det er alt det, vi går ind og viser. 2/3 af alt det, vi viser, det skal være inden for den her genre. En gang så viser man jo faktisk film på den her måde, og ikke som vi kender det i dag, hvor man tænder på Viaplay eller Netflix eller noget andet. Så var det faktisk små billeder, som gik rigtig, rigtig hurtigt. Og det gik på nogle gigantiske spoler, ligesom dem her. Og det kan vi jo altså stadigvæk, som jeg lige har afsløret, og derfor hænger spolerne her faktisk endnu. Og de vejer en del, hvis man får en film ind. Det her, det er bare en trailer. Normalt så fylder de mindst 2 hjul, og det er ret hårdt at få de her op, så vi har stadigvæk en kran, der hænger herovre. Ellers så bliver de trætte i armene. Det er ikke noget, vi bruger så meget mere, men det kan ske, og det er en god del af filmhistorien. Der er nogle frivillige, der er så ekstremt dygtige til at vedligeholde det her. Og det får de meget ros for. Selvfølgelig har det også noget at sige, at vi ikke er nordisk filmbiograf og har popcorn og alt det der ekstra fedt, der bliver i luften. Og det betyder altså faktisk rigtig meget biografudstyr. Det gør de andre steder, der skifter det typisk inden for 3-4 år, hvor vi så kan vedligeholde det og bliver ved med at vedligeholde det. Meget, meget få film bliver i dag stadigvæk vist på 35 mm. Det er især museumsfilm. Og det er også derfor, at vi får et helt særligt eksemplar, som hænger lige herovre. Jeg viser lige herovre. Vi er Europe Cinema, som vi er mega stolte af. Det er ligesom at være UNESCO-by inden for biografer. Det er den fineste anmærkning, man overhovedet kan have inden for biografverdenen. Og en af de grunde, udover at vi viser så mange gode film, som vi gør, og så mange specielle film, som vi gør, laver så meget ekstra ud af de film, vi viser, jamen så er det faktisk også, at vi kan vise 35 mm. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne omgang her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Se med i næste uge, hvor vi offentliggør vores juleshow-planer her.
noget juleshow, du også kan være med til at lave, og som inddrager byen sådan lidt bredere, end vi har gjort før. Vi glæder os rigtig meget til at præsentere den nye sæsonplan for efteråret her i næste uge. I den her nye tid, hvor der fortsat er mange udfordringer, men altså også nogle gaver. Også nogle tilfældige møder, der gør, at tingene alligevel kan blive løftet. Så kan det godt være, at de ikke kommer til at se ud på helt samme måde, sådan som vi husker dem. Verden ser jo heller ikke ud på helt samme måde nu, sådan som vi husker, at den var engang. Det bedste, vi kan gøre, det er at snakke sammen undervejs. Find ud af, hvor du kan være til hjælp. Find ud af, hvem der kan hjælpe dig med noget. Og være åben over for de ting og elementer, der mangler i din produktion eller dit projekt, i den forening eller organisation, hvor du befinder dig, eller sammen med den gruppe, du har noget særligt sammen med. Der er masser af store indre verdener derude, altså computerspilsverdener, som kun en bestemt gruppe mennesker dyrker, rollespilsverdener, hvor man lever sig ind i et eller andet stof i dybt komplekse eventyr, som måske i virkeligheden er sådan en lille smule afskåret fra samfundet. Men det er klart, at selvfølgelig kan der bygges nogle broer, fordi der findes nogle løsninger inde i de der kultureventyr. Altså, hvis kulturen omkring dig virker for ensartet eller for kedeligt, så kan du regne med, at den i den grad lever videre i de indre verdener. Og vi er i en tid nu, hvor at programmer som Troldspejlet, der startede tilbage i 80'erne, computerspil og andre former for fordybelse, er anerkendt som fordybelse, der gør et eller andet for os. Altså det vil sige, det er ikke noget pjat at spille computerspil. Det er ikke noget pjat at spille rollespil. Fordi der findes nogle løsninger derinde i de der små grupper, i de indre verdener. Der kan blomstre noget kultur op på tidspunkter, hvor at andre måske ikke kan få det til at ske, fordi man har planlagt for lang tid i forvejen, og ikke kender den tid, vi lever i, så godt. Så kan der være sat nogle penge af til noget, som nogen måske ender med slet ikke at bruge, fordi tiden har ændret sig. Men hvad er det for en tid, vi lever i? Tja, hvis ikke vi kan finde overskrifterne i avisen eller sådan, der kan vi finde nogle store linjer, men hvis ikke vi kan få noget billede af præcis hvor vi er, præcis hvad der sker, så må vi snakke sammen i grupper, lave nogle aftaler og lave nogle projekter sammen. Det kan du blandt andet få hjælp til rundt omkring i de lokale kulturhuse, eller du kan lave dit eget projekt, hvor du samler din egen gruppe, og I starter et eller andet sammen. Og når I så har lavet gruppen og startet projektet op, så kan du prøve at snakke med kulturhusene og måske få noget råd og vejledning på sidelinjen. Det er en spændende tid lige nu, fordi vi kan godt gå under pandemien og tænke, at det vi selv har at byde på, måske ikke er noget særligt, fordi vi måske har vænnet os til en dagligdag, hvor vi gør det hele tiden. Det vil sige, at man kan være meget god til at spille på guitar, eller spille rollespil, eller tegne og male. Men måske har man opfattelsen af, at det ikke er noget særligt, fordi man ikke gør det fysisk sammen med andre. Altså bare gør det for sig selv. Og der er brug for, at vi får nogle nye idéer i spil, og der er brug for, at vi er åbne over for, hvad der er for nogle brikker, der mangler i de grupper, vi selv sidder i, så vi kan finde de rigtige samarbejdspartnere og lave nye, gode byttehandler, så det kan blive et ordentligt efterår og en ordentlig jul for os alle sammen. Vi ved, hvordan det hele ender til nytår, men ikke før. Så lige nu handler det altså om at sætte sine idéer i spil og måske være lidt mere opsøgende, end man har været før. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne omgang her fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Vi ses i næste uge. Ha' det godt så længe.